Velkommen til anden afdeling her i Blanchards kapitel 7, hvor vi ligesom er ved at samle trådene i den lukkede økonomi, hvis man kan sige det sådan, i vores simple ligninger, som vi nu har tre af. Og vi havde en ADQ her, som vi husker. Hvorfor var det, hvordan var det, mekanikken var? Prisen går ned, money supply går op. Selvom money supply er konstant, så har vi, når P falder, jamen, så har vi jo, at den reelle udbud af likviditet, den går op. Så har vi, at renten går ned. Investeringerne går op. Det får efterspørgselen til at gå op. Og endelig har vi så Y går op. Og det er ligesom den sammenhæng, vi har langs AD-kurven. AS-kurven. Har vi kigget på den kortsigtede AS-kurve? Og bemærk en vigtig detalje i den kortsigtede AS-kurve. Nemlig, at PE her antages at være en konstant på kort sigt. Det betyder, at vi har en positiv hældning her, fordi når Y går op, så falder arbejdsløsheden. Når arbejdsløsheden falder, så bliver man mere modig, og så sætter man højere lønninger. Fordi nu skal vi da saftsuse med at udnytte situationen, og derfor, som udbyder, vi er jo sælger arbejdskraft, og almindelige mennesker, ligesom virksomhederne, de skal sælge deres produkter. Jamen, så når der ligesom er gode markedsforhold, så sælger vi selvfølgelig en høj pris på løn. Og det betyder, som følger den her markup, som vi har til at stå her, at virksomheden forsøger i den her økonomi ligesom at pumpe eller de her lønninger oven på priserne. Og det er ligesom det, der gør, at vi altså har en situation her, når Y går op, så stiger priserne her i den her økonomi. Og derfor får vi så en ligevægt, der etableres her mellem AD og AS, ligesom på kort sigt, og vi kan ligesom bevæge os op og ned her på kort, lidt mellemlang sigt, at vi er i stand til at bevæge os op og ned her. Men vi er nødt til at kigge på her, som jeg også skriver her, at PE er en konstant. Men PE er jo ikke en konstant. Det er meget, meget vigtigt, at vi forstår, at i det punkt, vi har her, eller hvornår, der findes kun ét punkt på arbejdsmarkedet, hvor vi ligesom har lønningerne, der ligger her, og udbuddet af arbejdskraft, vi har efterspørgsel efter arbejdskraft, udbuddet, der ligger her. Der findes kun ét punkt her, der giver os der skal balance på arbejdsmarkedet. Alle de andre punkter, hvis vi er i det punkt hernede, så er prisen, hvis vi forestiller os, at det her punkt her, YN, vi har her, hvis vi forestiller os, at det er vores, ligesom vores ligevægt, vi kalder det Y, naturlige YN, vi har her, eller vores naturlige ledighed, eller hvad vi vil kalde det, jamen hvis vi forestiller os, at vi ligesom er kommet hernede, i den her ende af banen her, så vil vi faktisk have en uligevægt situation på markedet, fordi vi er havnet i en situation, hvor reallønnen er ligesom er blevet for høj. Prisen på arbejdskraft her er jo blevet, hvad skal man sige, den reale pris på arbejdskraft i det her tilfælde er blevet for høj. Hvorimod, hvis vi kommer i overophedningsmål, hernede har vi en overefterspørgselssituation, det er så på den anden side her, kurven her. Så der er ikke ligevægt på arbejdsmarkedet her, i nogen som helst forstand ordet, selvom Blanchard han skriver det, der er ikke ligevægt andet end lige bestemt i det her punkt. Det betyder, at hvis vi forestiller os, at vi kommer ud for de her, altså hvis vi kommer uden for banen her, hvis man kan sige, uden for vores langsigtede ligevægt, jamen så vil price expectations langsomt, men sikkert begynde at sige, whoops, vil lønmodtageren sige, hvis priserne kommer herop, vi er da vist blevet snydt. Det vil i sig selv få vores priser så til yderligere at stige, fordi vi ligesom vil have noget mere i løn. Hvis price expectations går op, så vil vi have noget mere nominel løn op, og det vil i sig selv få prisen til at øges yderligere. Og derfor får vi altså den naturlige produktion i samfundet, som er ligesom det, vi kan kalde for produktionsgrænsen, kapacitetsgrænsen i den her økonomi. Og det giver os ligesom nogle forskellige muligheder her. Bemærk her, her har vi, der produceres på kapacitetsgrænsen. Hvis den naturlige output er større, så er vi over kapacitetsgrænsen, det vil sige, at vi har slags i gås og en for lav arbejdsløshed, og endelig her, så har vi så ligesom en for en naturlig kapacitet, der er under, eller kapaciteten er, vores YT, den er ligesom større, den er større end YN, og det vil sige, at vi, der er vi byttet om på det her, vi bytter, her producerer vi under kapacitetsgrænsen, skulle der stå her, og her producerer vi over kapacitetsgrænsen, det er lige meget. Men lad os prøve lige at kigge på, hvordan systemet her fungerer. Lad os prøve at antage her, altså hvordan er dynamikken nu i den her Blanchard-model?
eller standardmodel er det i virkeligheden, som vi nu har. Lad os antage, at vi har her YE. Alle er i smukkeste balance. Vi husker her, at omkring en 4-5% ledighed, det passer nok meget godt med det, vi skal kalde naturlig ledighed. Det betyder ikke, at alle mennesker de er glade og fornøjelige jordbrugere. Det betyder bare, at arbejdsmarkedet er så dynamisk, hvor der er jo flere 100.000 mennesker, der ligesom skifter job og får nye jobs osv., at vi vil have en cirka 4-5% arbejdsløshed her omkring statistisk set. Vi vil ikke kunne forestille os på lang sigt, at vi ligesom kan have en permanent overbygning, hvor der ligesom er ufatteligt mange jobs. Det giver ingen mening, selvfølgelig gør det ikke det, vi skal have. Eller så vil det jo implicere, at vi skulle snyde lønmodtagerne til at få permanent for lav løn, hvis vi ligesom skulle have sådan en overarbejds- eller en over-efterspørgselssituation. Akkurat samme måde, som man kunne sige, at vi skulle have en permanent over-efterspørgsel efter bananer, men det giver overhovedet ikke nogen mening. Selvfølgelig skal arbejdskraften have det, som arbejdskraften skal have, og det skal vi ikke forvente, at det lige præcis 0% statistisk arbejdsløshed, den er nok lidt højere. Og det er sådan set bare det, der var en masse polemik for nogle år siden, eller engang så lang tid siden, hvor hvordan Nationalbankdirektøren jo ligesom kritiserede, at man kom forbi det her YN. Og det er for eksempel det, der kan ske her. Regeringen ønsker alligevel at føre en lempelig finanspolitik, som man har gjort for eksempel i Danmark og i en masse andre lande, selvom vi formodentlig kom forbi kapacitetsgrænsen. Hvad sker der så? Ja, i første omgang sker der jo det, at i analysen, at vi vil i ISLM-modellen, på ganske kort sigt, vil ISLM-modellen jo implicere, at for eksempel giver nogle ufinansierede skattelettelser, som vi nu kan finde på, at det vil jo få vores IS-kurve til at rykke ud af. Husk, at IS-kurven og LM-kurven er P jo en konstant umiddelbart. Vi vil nok få højere rente, men vi vil få det højere. Hvad sker der så på sigt? Ja, så begynder, siger lønmodtagerne, hvor var det dog dejligt, at vi har så meget beskæftigelse. Så skal vi saftsuse med også at have noget mere løn. Og når man skal have noget mere løn, så begynder lønningen at reagere, så begynder virksomhederne ligesom at putte, de her lønninger oven i priserne, og derfor vender vi op i B. På sigt, hvad begynder der så at ske? Ja, det er jo for en konstant expectation. Nu begynder man at sige, hov, siger lønmodtagerne, det var at sørge med det ikke så godt. Vi havde jo regnet med, at vi skulle have noget mere realløn, og så får vi ikke noget mere realløn, for det hele bliver spist op af prisstigninger. Og så er det, at vi får, at price expectations nu begynder at reagere, og derfor, når vi kommer forbi prisen P1, så begynder AS-kurven langsomt, men sikkert nu at reagere deropad, indtil at vi til sidst kommer i en tilpasning, hvor vi er tilbage til den samme realløn, og vi er nu tilbage til kapacitetsgrænsen, og derfor siger vi så, at det her er AS-kurven på mellemlang sigt, skulle der stå her. Hvor lang tid tager processen? Det er svært at sige. De fleste økonomer er enige om, at måske en 2-4 år eller sådan noget, vil det ligesom tage for, at sådan en politik, som man kører her, den vil simpelthen brænde sammen. Den vil brænde sammen på grund af højere renter, vil kvæle økonomien. Så det her store underskud, man ligesom har på de offentlige finanser, ja, det vil simpelthen brænde sammen med, at man så får et permanent højere renteniveau. Det vil simpelthen blive et op. Lønmodtagerne vil på lang sigt ikke kunne blive snydt ned i realen, og det er den eneste mulighed for, at man ligesom kan få et højere Y her. At man ligesom kan få arbejdsudbuddet ud over, hvad der ellers ville have været muligt. Se, det kan give os sådan en situation, jeg har sat op i nogle kasser her, som man kan kigge lidt på, hvad der vil ske, men vi kommer i hvert fald tilbage til YN på det mellemlange sigt. På kort sigt er det altså muligt ligesom at bryde kapacitetsgrænsen. Lad os prøve at kigge på en anden situation, hvor vi er inde i en lavkonjunktur, hvor betyder det så, det er meget afhængigt af det, selvfølgelig, hvor det starter, hvis vi er i en forfærdelig periode her i økonomien her. Og det skal jeg sige, det kan jo egentlig godt være konsekvensen af det, hvis vi lige hopper tilbage her til, undskyld jeg lige. Men en af konsekvenserne er netop at komme ind i sådan en overophedningsmode der. Det er jo nogle gange, at der kan ske det simpelthen, at AD-kurven her, som man har fået herud, ja, den kan faktisk jo nærmest komme tilbage igen, fordi som vi også har set på, at det er, at der kan opstå en bankkrise. Det kan være, at bankerne kommer i likviditetsvanskeligheder på grund af de her højere renter, de bliver givet for voldsomt. Pengemængden falder, og derfor får vi pludselig, at AD-kurven smækker helt herned. Og det er jo en af, altså, at vi lige skulle havne i C, det er nok lidt en rakel, at vi lige skulle havne det. Der er en stor risiko for, at der kan, mod den her, vil sige, at der kan rent faktisk komme
en likviditetskrise. Og vi hopper lige herind, og så kigger, at vi kunne være havne i sådan en situation, så for eksempel nu. Og hvad kan regeringen jo så gøre for ligesom at få tilbage til YN output på det langsigtede niveau? Ja, det er, at vi kan skyde ADK'en ud. Men man kan jo også vælge at lade tilpasning ske gennem AS-kurven. Og det er så det, som ligesom de fleste økonomer er enige om, at det er en lidt uheldig situation, hvis man skulle komme i den her position, hvor man ikke skyder ADK'en ud, men i stedet for ligesom at lade økonomien klare det selv. Hvordan klarer økonomien det selv? Ja, der er kun én måde, den ligesom kan klare det på, det er, at arbejdsløsheden begynder at stige. Når arbejdsløsheden stiger, så presser det lønningerne i bund. Når lønningerne går ned, så falder priserne, og når priserne efterhånden, vil jo så få renten. Det vil få langsomt, men sikkert vores aggregate demand til at gå op, og vi husker så, efterhånden som P begynder at falde, så vil price expectations også begynde at falde, og det vil i sig selv skabe en deflatorisk spiral, der langsomt, men sikkert vil trække aggregate demand op igen på sigt. Men det er en uheldig position, de fleste økonomer er enige om, at det er nemmest at altså simpelthen sprøjte nogle penge ud i systemet via for eksempel sædelpressen, put high-powered money ud, hvad ved jeg, finanspolitikken og skattelettelser, og det er altså meget afhængigt af, om vi står i en situation, hvor vi er her, eller om vi er i en situation, hvor kapacitetsgrænsen ikke er noget. Det er meget vigtigt for, om man kan forestille sig, at økonomisk politik på sigt vil have en positiv eller ingen effekt. Ja, men uanset hvad der sker, på lang sigt kommer vi, i mellemlang sigt kommer vi på AS-kurven her. Det er kun et spørgsmål, om vi skal tage den ene vej eller den anden vej. Yes, det har jeg også lige lavet sådan en lille kasse hertil, som man lige kan kigge på. Så vi har altså på den måde en slags to AS-kurver egentlig, altså en ligesom kort sigt, hvor ligesom arbejdsmarkedet kan være ude af balance, og på lang sigt vil arbejdsmarkedet søges bag i balance, uanset hvad der sker, derfor får vi en lodret AS-kurve. Spørgsmålet er selvfølgelig nu, kan vi overhovedet ikke gøre noget med den AS-kurve? Nej, ikke Blanchard-modellen, men det er altså muligt jo, naturligvis, at forestille sig, og det er jo det hele handler om, at lave strukturpolitik, at lave nogle, hvad jeg mener, utrolig vigtigt at fokusere på, og derfor skal det også i det sidste, vil jeg gerne have et kapitel med det omkring kapitalakkumulering i samfundet, fordi det er vigtigt, at vi forstår, at det her, alle de her tricks med finanspolitik og det at trykke pengesedler, jamen det virker jo ikke en fis, hvis det er, at vi har en kapacitetsgrænse her i økonomien, der ligger her. I sidste ende er det udbuddet, der bestemmer, hvor rige vi kan være, og derfor afhænger det utrolig meget af, at vi ligesom kan flytte YN ud af, for eksempel, hvis bare mere op, eksempelvis, vi kan, hvis der er teknologisk udvikling, vi er bedre til at uddanne os, vi kan lave efterlønsreformer, hvad man nu vil være, det handler om udbud af arbejdskraft, lave en strukturændring på markedet, så det fungerer bedre, og det er utroligt meget det, som for eksempel økonomisk politik, langsigtet økonomisk politik, det egentlig handler om, det er for AS-kurven kunne flytte til højere på sigt. Jeg har skrevet nogle punkter her, som man kan jo gå igen. Hårdere konkurrence. Der er flere ting her i modellen, som så kan faldende marginalskatter, som jo kan påvirke, at man må sige, det faldende marginalskatter, det fordi det kan, ja, faldende uddannelsesniveau kan jo få en eksempel på, at AS-kurven her drejer til venstre. Altså det gør en dårlig økonomisk politik. Vil flytte os den her vej på. En olieprischok, altså en dårlig regering eller en olieprischok eller sådan noget, vil altså risikere, at vi får et højere prisniveau, samtidig med, at vi har en naturlig output her, der falder. Og det er en af måderne, man ligesom kan se på, om der er noget helt galt i en økonomi, det er, at hvis vi har, at prisen går op, og vi samtidig har, at Y falder. Hvis det er en, hvis det ligesom er symptomerne i en økonomi, så er der meget store chancer for, at der er nogle helt ting, nogle meget alvorlige ting galt med den økonomiske politik i et land. Ja. Lad os til sidst lige her se, jeg har vist nok lavet en lille oversigt her over, man kan prøve at kigge på de her tilpasningsmekanik. Vi har ikke lige snakket om den her, nu er det blevet den sidste lektion, på den meget lange sigt. Men her forestiller vi, altså her har vi en ISLM, det er rigtigt analyseredskab, det er en 3-5 måneders sigt.
Og så har vi her en etårig sigt, det er en ADAS med konstante forventninger. Det er cirka sådan en års tid, tager det, fordi lønningerne begynder at tilpasse sig, lønsatser tilpasses langsomt, men sikkert. På det lange sigt, på 2 til 4 år, der vil vi jo være tilbage til, en langsigtet ligevægt, hvor ligesom lønningerne de er tilpasset. Og på meget lang sigt her, der er det faktisk kun den langsigtede udbudskurve her i økonomien, altså vi har en mellemlang sigt her, som der virkelig grundlæggende set betyder noget. Alle de her AD og ASK, det er jo en, det er kortsigtede kræfter, relativt kortsigtede kræfter, mens det, man måske sådan på lang sigt også skal kigge på, det er nemlig, hvad bestemmer ligesom økonomiens naturlige output på sigt. Ja. Og der kan vi lige se, at under den voldsomme økonomiske krise, som Keynes forestillede sig 1936, der spekulerede Keynes ikke ret meget på AS-kurven. Gjorde han ikke, fordi man havde en arbejdsløshed på 30-40%. Hvad der sådan egentlig var naturligt nok? Det han egentlig skrev om primært, det var jo AD-kurven, og hvad der ligesom kunne få den rykket frem og tilbage. Og det kunne være på det tidspunkt jo en ganske udmærket en udmærket tjek på. Men det er ligesom det, man skal sætte ind i den, det kontekst, Keynes model. Ja, tak for det.